I Danmarks Frie Forskningsfond uddeles samtlige midler til forskning gennem konkurrence. Vi består af forskere, der dækker hele det danske forskningslandskab. Det er vores opgave at finde og støtte de forskere, der har de bedste idéer. Kun de allerbedste forskningsidéer får finansiering fra fonden. På den måde bidrager fonden til at styrke kvaliteten i dansk forskning. Det, der definerer fri forskning, er, at idéerne kommer fra forskerne selv. Netop forskerne har de bedste forudsætninger for at vurdere, hvor vi skal søge efter de næste store forskningsgennembrud. Samtidig sikrer det, at den forskning, vi finansierer, bliver udført med høj grad af nysgerrighed og drive. Det giver os gode forudsætninger for, at den forskning, vi præsterer i Danmark, får en kvalitet i særklasse til gavn for samfundet. Som en stor offentlig fond går vi forrest og sætter kursen mod det ukendte for at finde videnskabelige nybrud. Vi investerer i forskning på en måde, der både er velovervejet og risikovillig. Vi skal mod til at turde sigte efter den absolut bedste forskning. Det er den samme form for vågemod, vi forventer af de ambitiøse forskere, vi investerer i. Risikovillige forskningsinvesteringer er med til at sikre de styrkepositioner, der skal danne grundlag for vores videnssamfund og en bedre fremtid. Ikke alt vil lykkes. Det er prisen for at være på forskningens front. Men vi må aldrig stoppe med at udvikle os, hverken som samfund, som forskere eller som fond. Derfor er det vigtigt, at vi har en dialog med de øvrige aktører i forskningssystemet. I Danmarks Frie Forskningsfond har vi derfor også spurgt forskerne, hvad de ønsker, når det handler om støtte til deres forskning. Over 80% af forskerne vil gerne forfølge nye idéer og forske frit gennem bevillinger, der er mindre end 10 millioner. Det tilbyder vi. Danmarks Frie Forskningsfond greb 400 originale idéer i 2018. Samtidig øgede fonden sin investering i forskningslederprogrammet CPR Aula. En fremgang på 27 millioner kroner og en investering på 192 millioner kroner gav fonden 34 excellente forskere mulighed for at blive forskningsledere af projekter karakteriseret ved den højeste kvalitet, baseret på de bedste originale forskningsidéer. Sammenholdt med investeringer for yderligere 750 millioner kroner, så sikrer det en vigtig bredde og en afgørende kapacitetsopbygning i dansk forskning. Siden fondens første år i 2004 har vi snart støttet i alt 10.000 idéer. For første gang har fonden i 2018 også uddelt forskningsmidler til tematiske projekter. Det vil sige forskningstemaer, der er blevet prioriteret fra politisk hold på grund af særlige hensyn til aktuelle samfundsudfordringer og med afsæt i FORS 2025-strategi. 103 millioner kroner til forskning, der skal medføre bedre praksis i den offentlige sektor. Danmarks Frie Forskningsfond finansierer forskeres arbejde med at finde svar på forskningsspørgsmål, både indenfor og på tværs af alle videnskabelige hovedområder. Det er et vigtigt fokusområde for fonden at understøtte mulighederne for samarbejde og forskning, der udforsker grænsefladerne mellem de faglige discipliner, og er med til at skabe helt nye måder at tænke på. Samtidig er det afgørende for Danmarks Frie Forskningsfond, at de udmøntede midler til fri forskning har gavnlige effekter for samfundsudviklingen. Den nye viden for forskning fører til løsninger på aktuelle udfordringer og til indsigter og idéer, der bruges om både 10 og 50 år. Samtidig bidrager den frie forskning til en stærk forskningsbasering og til et højt fagligt uddannelsesniveau på vores uddannelsesinstitutioner. I 2019 går 130 millioner kroner til temaer inden for kunstig intelligens og mennesker og samfund. Derudover skal 1,1 milliard kroner gå til fri forskning. Det er afgørende, at vores samfund prioriterer originale forskningsidéer. Vi må aldrig stoppe med at udvikle os.